Det er dejligt, at der er den support og den opbakning. Ærgerligt, at vi ikke giver noget igen i dag. Det skal vi nok gøre næste gang. Frederik Laumborg, det slutter desværre med et 3-1 nederlag til FC Midtjylland i dag. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? Ja, helt forfærdeligt. Det må jeg være ærlig at sige. Solid og hård klump i maven efter den præstation. Jeg synes, vi kommer godt ud i anden, eller i første halvleg. Vi kommer også fint ud i anden halvleg. Og så er det som om, at vi falder lidt tilbage. Vi tør ikke køre igennem på dem. Men ja, det er en forfærdelig følelse, jeg står med lige nu. Fordi vi ikke ellers, vi er jo godt med mod Midtjylland i dag, og det er lidt nogle kludermål, de får i hvert fald de to første. Eller hvordan oplever du det? Jo, vi skal følge vores mænd. Men jo, det er det er nogle træls mål, og det er det bare. Vi skal være stærkere der, det må vi sige. Vi får ikke hverken lavet nogle frispark, vi får ikke gået nok til den eller noget som helst. Så jeg synes, vi skal lige måske finde den der hårde vindermentalitet, vi har været gode til førhen. Og det kan der måske blive anledning til allerede om 6 dage, nemlig på tirsdag, endnu en hjemmekamp, den her gang mod Silkeborg. Der handler det vel om at finde den der vindermentalitet frem, du taler om, så Lavn? Jo, vi skal helt bestemt finde den samme gejst og den samme energi, som vi havde sidste gang, vi spillede mod dem, fordi der var nærmest ikke en finger sat på hele holdet. Så det, altså, det er den samme indstilling, vi skal ud med, og det er det samme, vi skal ud og gøre. Så altså, ja, vi har tabt 2 kampe i streg nu, altså 3-0 og 3-1, altså ja. Vi skal nok komme ovenpå. Vi skal levere en god indsats mod Silkeborg herhjemme. Og så kan man måske også håbe på, at der kommer lige så god opbakning, som der var i dag. Der var jo næsten 6.500 fans på stadion i dag. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Det er dejligt, at der er den support og den opbakning. Ærgerligt, at vi ikke giver noget igen i dag. Det skal vi nok gøre næste gang. Tak for det, Lav.